Hej alle sammen. Du er så dårlig. Charles blev udredt for autisme i en ung alder. Vi kunne se den måde, han legede på og agerede over for os, at der var noget, der skulle undersøges. Må jeg spørge, hvad er det, du har lavet i skolen i dag? Hvad har du i hånden? Hvad er det for en? Vildt. Det er det. Skal vi på McDonald's i dag? Nej, ved du hvem der kommer hjem til far om lidt? Hvem er det? Prøv at gætte. Mor, Ja, det er ikke dejligt at se hende. så skal jeg have mit legetøj. Jeg ved ikke, om hun har fundet noget, fordi det har været svært for hende at finde noget, tror jeg. Okay. Du vil med at købe ting. Hej mor. Fandt du noget? Fandt du noget? En ting til dig. Ved du hvad? Jeg kunne ikke finde det der Five Nights at Freddy's. Har hendes med. Vi, Charles' forældre, har været skilt, siden Charles var 3 år gammel. Nu skal vi vente på elevatoren. Nu skal vi vente om den til her. Den er her. Hvad kører vi op på? 3. I må gerne se, hvis I vil. Det vil vi gerne. Hvad hedder du? Charles. Og hvor gammel er du? 7. Okay, og hvad laver du til hverdag? Er i skolen og laver skolematematik og alt muligt. Og så kommer jeg hjem, så er jeg lidt udenfor og tegner lidt. Og så ser jeg lidt iPad, og jeg spiller Minecraft og bygger lidt. Så er jeg lidt nede i mit kræverum og laver nogle masser af figurer. Selvom der er mange udfordringer i hverdagen, er han utrolig god til skiftet mellem at være hos sin mor og sin far. Det synes mor også, vel? Jeg synes, det er den der som stilleleg. Og den der. Jeg tager den her for dig. Ikke også? Se, hvad jeg har købt. En lille smørkniv. Hvad er det? Sådan en, man kan smøre madpakke med. Den er ikke, så er det ikke godt, at den er ikke skarp. Nej, den er ikke skarp. Op på se her. Du, ikke... Nej, prøv at komme. Så tager vi lige nogle over i en skål. Nu skal jeg spise det. At leve med autisme, det giver udfordringer i hverdagen. En af udfordringerne er aftensmad. Den kan til tider være meget ensformigt, men vi har valgt, at sådan er det. Jeg ved ikke, om de er blevet for tørre, de der. Faktisk. Det ser vi. Vi skal spise vand. Hej. Hej. Må jeg gerne se iPad, mor? Nu skal du spørge far. Jeg skal Nej, du skal tage iPad'en væk. Læg iPad'en væk. Jeg skal have forskellige. Og hvad mere? Frikadeller og smør og ost. Det er det. Og hvor tit får du det? Mange gange. Og det er det. Kan du godt lide det? Ja. Er det din livret? Ja.
Okay. Nå, din lille... Nå. Nå, din lille mide. Er du klar? Ja. 1, 2, 3. Det er da godt. Hvis jeg gør det, så er det ikke min skyld. Nej. Nu skal vi bare ned i stuen. Eller jeg vil gerne lege nede her. Fordi jeg var i Roblox, og jeg kunne ikke koncentrere mig om at spille det. Okay. Må jeg tage høretelefonerne af? Vinder du? Hvad? Vinder du? Nej, men jeg vil at se noget. Okay, du ser bare noget. Skal vi snart op og putte? Charles, skal vi bare sidde herhenne? Kan du godt lide, at vi bare kigger på dig? Du skal op og putte, ven. Ikke også? Jeg stopper ikke, når jeg går i seng. Jeg skal nok putte dig, ven. Jeg stopper ikke, når jeg går i seng. Kom. Jeg kan ikke løfte op, ven. Jo. I seng. Hey. Jo. Ja. Musse. Og hen til trappen, så kommer vi selv. Mor kan ikke løfte op. Kom. Hej. Charles, kom så. Nej, kom nu. Du skal børste tænder, ven. Her. Børste tænder. Jo, kom nu, Charles. Hold nu op, ven. Altså, jeg er træt. Nu, mor. Kom. Åben. Vi skal børste dem ordentligt. Her. Nej. Godnat. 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 Godnat, min skat. Far elsker dig. Lyser til far. Vi køber i morgen. Jeg lover det, vi køber i morgen. Så dejligt, ikke også? Skal vi på Trollelegepladsen? Ja, det er den der, den der ude. Jeg ved ikke, hvad den hedder, den der med svævebanen, havde jeg tænkt mig. Ikke? Wow, lala! Haha! Charles er en meget social dreng og faktisk god til at finde nye legekammerater. Men til tider kan det være svært, fordi han gerne vil bestemme, hvad legen skal gå ud på. Og det kan give konflikter. Har du? Ja. Hvem er henne under broen? Har han gemt sig derhen? Wow! For det meste er hans hættetrøje trukket op, så han skærmer sig lidt for al den støj, der er om ham, da han er følsom. Hans energiniveau kan være højt og intenst, men så brænder han også ud og bliver utrolig træt. Ved du godt, du har en drillehjerne? Ja, Og hvordan driller den der nogle gange? nogle gange. Hvad gør den så? Det ved jeg ikke. Hvad tænker du så, når den driller dig? Driller mig. Og hvad gør du så? Bliver sur. Hvorfor tager du ikke telefonen, når jeg ringer? Fordi
Jeg ringede flere gange. Fordi at jeg er på vej. Jamen, vidste du godt, jeg kom? Prøv lige at stoppe.